Action. Og velkommen. Velkommen til Monko TV. God fredag og god weekend. Det er så fredag den 27. og klokken er lige ved at være 9:30. Jeg vågnede lidt over 8, så var jeg vågnet halvanden time. Jeg tænkte på, at jeg skulle have ventet til klokken i eftermiddag med at tømme det her, så det stod i karantæne 5 dage. Det er fordi coronavirus skal overleve 4 dage på plastik, er sit mål, og det kan det muligvis også 5 dage, eller 6 dage, eller 7 dage. Så med en tag skulle det bare stå en uge. Men ved du hvad, jeg tror jeg vil lige tage nogle plastikhandsker på. Så vil jeg lave en video nu, hvor jeg tømmer det her. Jeg har købt 1000 plastikhandsker. I large. Det måtte jeg bruge 700 kroner på. Men det er noget, jeg havde forestillet mig, at jeg skulle have dem på, mens jeg var ude og handle og gå og sådan noget. Men nu er det altså blevet farligt. Gud, han bliver så smittet gennem ens øjne, mund og næse. Så, men det kunne godt. Men nu har jeg været forkølet de der over 14 dage. Eller hvad nu det har været der. Så må man altså slet ikke gå ud, når man har går følt. Problemet er, at sådan har jeg det hele året. Men min plan er, at jeg tager de der ting, der bliver leveret, som ikke, de skal stå 5 dage, så tager jeg plastikhandsker på. Og så tømmer vi simpelthen med noget af det. Jeg skal bare lige flytte det, for eksempel det her toiletpapir. Skal jeg bare flytte her. Det er 24 ruller, man må kun købe 2. To ruller hver. Yes, jeg havde tænkt mig at lægge det bare. Yes. Lad os bare lægge det sådan på højkant. Og der er 48 ruller her. Hvis jeg bruger sådan en rulle hver tredje dag, det er jo det er 150 dage. Det er 5 måneder eller sådan noget. De kan også ligge på den anden led, så du kan stå endnu flere. Men lad os bare stille den på højkant, fordi jeg kan sagtens sidde med mine... Yes, de kan stå 2, jeg kan sagtens sidde med mine fødder her. Men der kan jo stå endnu flere på højkant. Ups. Nu rørte jeg faktisk ved... Jeg rørte ved min stol her med mine handsker. Se, der er sådan nogle ting. Så der skal simpelthen så lidt til at blive smittet. Det skal der. Nu rører jeg mine fødder også en lille smule. Yes, jeg har køkkenrulle. Jeg tror, der kommer noget mere, men det er sådan noget firelags her. Det her, det er til mit lager. Yes. Det er til mit lager. Det er noget, jeg bruger. Men jeg tror, at det her var 15 kroner, det her. Det her plastik skal jeg selvfølgelig ikke have ind her. Men lad os lige... jeg er nødt til at få det her ind her. Først. Yes. Lad os få det ind her. Jeg har overhovedet ikke bestemt noget toffee. Chokolade. Nej, fordi når jeg rører det her nu, så rører jeg ikke ved det. Jeg har bestilt 8 colaer, og der er for 550 kroner her, men der er ikke sådan noget rigtigt noget mad imellem. Yes, der er sådan en mast vingummi her. Og så stærke bøjser, så det bestilte jeg vist. Katja selv, fisk. Toffee chokolade har jeg overhovedet ikke bestilt. Der er sådan en tamari. Yes. Yes, ved du hvad, vi skal simpelthen have fat i en... Se, nu rører jeg også ved min låge her. Det er næsten umuligt. Det er næsten umuligt at undgå at røre. Se, når jeg rører ved alle mulige ting. Det er jo næsten muligt at røre.
Så hvis ham, der har leveret, det person, der har leveret det her, har stået lys ud over det hele, mens jeg får varer op her, jamen så kan der altså sidde 4 dage. Yes, nu rører jeg også ved mit stativ her. Det er derfor, jeg gerne vil have det i karantæne 5 dage. Så det er næsten stort set umuligt rør. Den rører jeg også ved mit kamerastativ her, ikke? Nej, nu var der altså kun 8 kroner, der givet mig... Ja, det ved jeg ikke, 10 kroner, jeg ved ikke, hvad det givet mig. Der er kun 8 kroner, der er mere end 8 her. Nej, det var der så ikke. Og jo, lidt mad var det, popcorn. Det kan jeg jo ikke leve af, sådan nogle Dracula-bolger. Det var det her tahini, jeg snakkede om. Sådan noget saltet tahini her. Så nu rører jeg ved mit låge til køleskab. Lad os få den op. Det er næsten, og det er det der... det er sådan noget soja, det er sådan noget saltet sojasovs til ris. Lad os få det op her. Her plastik ud her. Nu rører jeg lidt ved mine bukser og stærs. Det står sæt ud her. Nu rører jeg ved mit kamerastativ her. Yes, så går jeg også og piller mig i hovedet og min næse og sådan nogle ting. Det er jo på den måde, jeg kan blive smittet. Og nu har jeg altså stået her næsten 5 dage. Og her har jeg 8 billige saftevand. Nogle riskik. 5-6 kroner, tror jeg. Yes. Nej, men når jeg nu sat det her på plads, så... så rører jeg ikke ved dem i lang tid. Og dejlige blue jeans. Det er altså noget, jeg skal spare på, for jeg får ikke købt. Og nogle pingvin-lakrids. Yes, klokken. Jeg skal ikke begynde at spise noget af det der slik nu heller ikke. Så lang tid, jeg kan bare være det værre, er det fint. Nu har jeg det lige, jeg kan tage på lakridser. Lad os få smidt den her plastik ud her. Det skal jeg bare smides ud. Så. Yes. Der er tomt her, så vil jeg lægge det her på min hylde herude. Yes. Jeg har 2 cola, jeg skal huske. Det er dem her, jeg skal tage først. Så det var så min plan på den måde at gøre det, at det simpelthen kommer til at stå 5 dage. Og så tager jeg plastikkasser på. Men du så som siger nu, at det kan jo godt være, at coronavirus skal overleve i 8 dage, eller sådan noget, det ved man jo ikke. Jeg får mig ikke vide på. Eller så finder man ud af, at coronavirus kan overleve på plastik i 14 dage, eller sådan noget ting. Så der er sådan set... nu stikker jeg den her ind i min mave. Er stort set jo næsten umuligt at beskytte sig med sådan en virus. Altså selvom man sidder inde i sin lejlighed altid, så kommer der også luft ind. Jeg har også mit vindue åben her. Altså, jeg har altså mine vinduer her. Hvis der står nogen her tæt på og står og hoster meget, meget voldsomt, så kan det altså også godt blæse ind, når mit vindue er klar. Hvis jeg kan lugte, tobaksrøg på... nu der står og ryger foran her. Ude på gaden, så kan jeg altså lugte. Så hvis man kan få tobaksrøg ind i lejlighed, jamen, så kan der altså også komme virus ind. Hvis tobaksartikler, yes, kan blæse ind her, yes. Det er en af mine nye her, kan lige stille herhen. Der kan ikke stå så mange her. Og det er en af mine gamle, mener solbærsaft. Det er også sådan en til, jamen det er en man til, jeg bruger. Det er godt nok 1-11, det er dem her. Men det kan jeg desværre ikke købe der, hvor jeg køber nu.
De har kun sådan noget dyrt fondsaftevand til 20 for sådan en lille en her. Så nej, men der kommer også, det er ikke det eneste, der kommer. Men nu har jeg altså, jeg er glad for det, jeg får. Nu har jeg også saftevand til godt stykke ind i april. Men der er så ikke april måned nu. Der er der altså først på onsdag. Så der er altså rigtig lang tid til. Der er meget lang tid til april måned. Yes. Jeg kan næsten stå her. Og nær en. En mere. Yes, den kan vi stille her. Nej, det kan vi tage den anden. Nej, det kan vi da bare tage den her. Yes, kan stå her. Så har vi alt det her slik her. Det pakker vi, det her har vi popcorn. Og det skal jeg huske at have noget mere af det popcorn. Det kan jeg Ole Riskiks. Har jeg ikke smagt det rigtig mange år siden. Her har vi noget chokolade. Har jeg ikke bestilt den. Altså noget. Og her har vi alt muligt lukkine slagtis. Bolsje og fint gummer. Lad os gemme det væk. Yes. To poser. Bolsje. Lad os lægge bolsje herop. Yes. Det var 550 kroner. Og lad os få den der, det der toiletpapir, den, eller køkkenrulle, det er noget, jeg bruger. Yes, der er sådan set en rulle mere. Yes, lad os lægge den her hen til mit nødlager. Bygge den anden ud her, den passer sådan bedre i højde, samme type. Sådan her. Kommer vist noget mere køkkenrulle. Yes. Nej, det er noget, jeg bruger nu. Så. Jeg kan ikke huske, hvad der kommer. Yes. Lad os bare lægge... Det er det, jeg bruger jeg på en måned. Det er til løbet at bruge. Lad os bare lægge to pakker ind her. Yes. Det var det. Men jeg har 20 toiletruller her også. Jeg har 8 her. Yes, så vil jeg pille de her plastikhandsker af. Sådan her har jeg en pose her. Tager jeg dem af her. Sådan der. Det er affald. Så vil jeg gå ud og vaske hænder. Jeg lukker døren her med min Yes. Man kan godt løfte kameraet op her, men det vil jeg ikke gøre, når jeg straks bare vaske hen, og nu har jeg allerede rørt ved min vandhænde. Og jeg kan godt løfte det der kamera op, det kan jeg godt. Det er så vigtigt at få vasket. Jeg vil lige vaske mine hænder. Men en gang i starten af næste uge, så kommer jeg for 1100 kroner. Så det er noget, men så skal jeg, det håber jeg får, men det er altså 5000 servietter, 5000 lommeletter og mere toiletpapir, mere. Jeg vil lige tjekke igen, hvad jeg har købt. Yes. Nu rører jeg ved mit håndtag igen her. Yes, hvor lang er videoen? Den er ved at stoppe det under kvarter. Det er fint nok. Men jeg fik så hentet de ting ind. Jeg har så cola til et godt stykke ind i april måned og saftevand. Og slik. Men mad fik jeg ikke rigtig købt. Der kommer en lille smule mad. Mangler brød og pålæg. Det gør. Men jeg vil betale mine regninger. Jeg har betalt mine regninger for april. Så er jeg ved at lave den sidste bestilling for april. Målet med noget 8-10 pakker rugbrød, smør og spejepølse, lov på steg. Pålæg og sådan nogle ting. Yes. Giv her en god fredag, en god weekend også. Vi er out of time. Yes, godt.